Og velkommen til den her video. I dag skal mig og Mathilde ud og springe. Med at gå over og sætte hesten i spildtog. Jeg har fået noget springende. Nice. Jeg sætter banen op. Så videre har vi den her kombination. Den er omkring 50 og 60. Og så har vi et spring derovre på omkring 50. Jeg bliver seriøst nødt til at tage brillerne af, fordi de er sådan genskæret. Derfor råber du hjælp. Jeg laver en bane. Det her er det spændende. Ja, et her. To her. To her. Er der kun også en fodbold? To her. Og så går kombinationen. Og så går vi herom. Og så går vi her. Jo, okay. Det er bare en. Mathildes iPad gik lige tør for strøm, så det er sådan lidt rip, så hun kan filme sin. Så nu har jeg bare sat til at filme her. Jeg begynder at springe. Okay. Jeg hader de her sko. I en bumlav. Nu skal vi lade springe. Ui. Okay, Mathilde sidder der og chiller, mens jeg skal prøve at se, om man kan springe en runde med min telefon i hånden. Okay, let's go. Det er nok ikke den bedste kvalitet, det her. Hvad har du lavet? Okay, der var ikke nogen bombe på der. Fordi Mathilde var lidt handicappet lige før. Så skal vi sætte det spring op igen, Mathilde. Med lille tjener til at køre. Nu sætter spring op igen. Har vi ryddet op efter os, og så har jeg set spring mere. Men ja, vi er ved at gå videre. Nice. Vi har lige taget den der mega lange kombination. Sleep tomorrow, but tonight go crazy. Vi kommer tilbage til springbanen. Yippie. Tak fordi I vil se med. Jeg håber, I nød videoen. Smid et like og subscribe.